Ja. Resultatet gav, det blev 5 rev. Det er rigtig, rigtig flot. Vi kunne måske nok have fået en enkelt eller to med hjem, men det kan vi så snakke med navn om. Hvad er det? Sådan er det jo. Det skal der jo op i plads til. Men jeg vil gerne sige mange tak til Ole Lodsejer og Javdleje og alt alverdens ting og sager til, vi har fået lov at gå af deres terræn. For uden deres tilladelse, så er sådan et dag her, den er jo komplet umulig. Det takker vi rigtig mange gange for. Nu vil de blejse for vildt, og de vil blejse jagt forbi. Og fokussignalet tøs, at vi skal tage herude. For det ene, det kan godt blive sådan lidt tumult i det. Så det vil de gøre nu, og indgang, det er jo selvfølgelig af i det i stoldør, og så lige igennem. Og så tager vi sup, men blejsen foregår herude. Er det hvor vandt han? Ja. Er det der, jeg har glemt? Ja. Havs lige det med varmkanonen, de er varme hurtigt. Ja, varmkanonen. Det står af varmkanonen dernede. Lad ved med at lægge, I må slet lægge der over dem, og slet ikke jeres fingre. For de ligner en grillpøls i løbet af ingen tid. Det er, de er kanonvarme, og selvom de bliver stille af, så det er muligt.